Jamen nu har jeg lige slået nogle flasker i stykker, slippet de steder, hvor fiskesnøren skal sidde, og smurt dem med olie, så de ikke bliver hvide. Ja, og så viser den 7 mm, så skal jeg ned i 10, og det vil sige, så skal jeg starte her på 5 med dobbelt. Og så fylder jeg ellers ud med skiftevis store og små. Jeg foretrækker det i den hvide ende, hvor der er et svagt grønligt skær i dem. At det udvider spektret af oplevelsen af dem, for det er tyndt. Ja, det kunne det godt. Ja. Vi har haft en fantastisk tid i forberedelsen af denne udstilling. Steffens fortid som grafiker fornægtede sig ikke, da vi lavede plakat. Og efter at have iagttaget Steffens arbejde med opsætningen af udstillingen, må jeg sige, at ingen andre end netop Steffen kan lave den slags skulpturer. Tak for samarbejdet. Jeg vil gerne sige mange tak for indbydelsen til Åben Steffen Tast-udstillingen. Lys, transparens og refleksion hedder udstillingen. Og det gør den selvfølgelig, fordi den titel direkte og enkelt siger, hvad det drejer sig om i Steffen Tasts kunst. Men den siger også noget ganske præcist om Steffen selv. Som den gode kunstner han er, ligner han sit værk. Han er klar og gennemsigtig, han er redelig og gennemtænkt. Og med de ord vil jeg gerne erklære udstillingen for åben.